sket sindssygt mange ting. Altså, jeg har oplevet alt. Hej alle sammen. Endnu en gang, så har jeg 2 dage efter sidste gang. Den 6. juni, nu er det dag den 8. juni. Nu har jeg taget jer med her til pladsen og parken her ved Københavns Operahus. Og jeg har ikke nok information omkring det her. Men et fedt sted, moderne sted, og det ligger her tæt på Refshaleøen og herovre på Amager-siden i København. Så der er sket meget her de sidste 2 dage her. Jeg har været udsat for en oplevelse af eksorcisme. Hvordan skal vi kalde det? Jeg har ikke lyst til at tale meget om det, men altså... Rikua hedder det i arabisk kultur. I vores verden ville vi nok kalde det for dæmonbesættelse og sådan noget. Ja, I hørte rigtigt. Og det er ikke bare noget, jeg siger for at lave drama, men det er ikke det der pjat. Det handler simpelthen om, at... En af mine gode venner, siger ikke mere, er blevet udsat for det her, hvor vedkommende ikke er sig selv. Og ligesom er helt manisk og er i vildelse. Det var virkelig, virkelig ubehageligt at overvære og stå over for det her. Og jeg var nødt til at gå efter 2 timer og har også talt med læger og sygeplejersker. Og de har også sagt til mig, at jeg har gjort, hvad jeg kunne og kan ikke gøre mere. Sagen er anonym. Men meget ubehageligt for mig at opleve, men derudover så nyder jeg sommeren. Man kan godt mærke den her, der er så lidt sådan en form for ascensions- eller sygdomsenergi, de her torturenergier, vi oplever. Jeg ved ikke, om I oplever især svimmelhed, eller at man er ved at vakle på benene, eller man ikke kan holde fast i noget, eller man nogle dage ikke kan drikke rigtig vand, fordi så render det ned ad siderne. Altså, jeg siger det som det er, jeg har oplevet de her ting her. Og jeg tør godt at være sårbar, og jeg tør godt at sige, at jeg ikke er fucking perfekt. Jeg undskyld mit udtryk. Jeg er perfekt uperfekt, og det håber jeg alle sammen, vi som individer kan være. Men nu skal jeg ud her igen her, ude ved Refshaleøen. Sidste gang, der kørte jeg forkert, der var det faktisk ved Arsenalvej, som ligger ved den der sportshallen, lige inden man kommer ud til Reffen, det her stykke. Men nu foregår det i dag på Reffen og skal ud med Una, min dejlige frihedskæmper og veninde. Og sjælesøster også, altså... Nej, det er det, når man kan færdiggøre den sætning, og man forstår hinandens humor og sådan nogle ting. Selvom vi er forskellige, så kalder vi hinanden for sjælesøster og sjælebror, selvom der er ellers forskel. Det er hyggeligt. Det er godt at have sådan en god veninde, som kan tage en med til nogle fester og sådan noget. Så det er hende, der er inviteret her begge gange, og jeg har sagt, når det er gratis musikkoncert, at man kan komme ud og få en drink og... Høre noget god musik og være sammen med nogle mennesker, man kan grine og snakke godt sammen med. Og så den der fede vibe, der var derude, som jeg også håber kunne mærke her i går. Den håber jeg også er der i dag. Den der fede stemning, der er, hvor mennesker bare kan være. Og hvor der faktisk er en rigtig høj energi. Ikke kun fordi, at vågne mennesker er der, men også fordi, at der bare er kærlige mennesker. Og der bare er rigtig fedt at være derude. Altså det er bare skønt at overvære og opleve det. Og være til sådan en freestyle med DJ-musik og... højtaler og sådan noget lydanlæg på, og bare være med til sådan en sommerfest, hvor det er gratis at deltage. Så vi skal prøve det en dag, alle sammen. Så som I kan se her, det her det er operaen, og så er der sådan et madkulturhus her, hvor man kan få sådan et catering, eller hvad kalder man det? Cafeteria, vil jeg kalde det. Og det her, det er så selve parken her. Så kan man gå på de her fliser her. Og så er der sådan en super fans her, altså. Så jeg vil godt lige advare alle sammen om, I skal passe meget godt på jer selv og på hinanden. Særligt og endnu mere og endnu hyppigere og endnu oftere i den her tid her. Fordi... Navnligt det, jeg sagde før. Jeg håber selvfølgelig, at min veninde har det godt. Og det menneske, jeg taler om nu her, kommer så godt efter den her meget, meget ubehagelige oplevelse. Og det var det også for mig. Meget, meget ubehageligt at stå og være vidne til at stå, og man ikke rigtig kan være tilstrækkelig og gøre nok, som,
ven og kammerat. Altså, og så fordi vi har at gøre med så høj en sjæl også. Altså, men derudover så bliver man meget indigneret, man bliver meget, meget ked af det, når man ser andre mennesker, kan man sige, være i lidelser eller være skadet eller et eller andet. Altså, opleve nogle ting og så selv opleve det på sidelinjen, og du kan ikke rigtig gøre noget. Altså, det både frustrerer og det bekymrer en rigtig meget. Men de ascensionsenergier, vi oplever lige nu, er både noget af det mest fantastiske og noget af det mest rædselsfulde nogle gange på samme tid. Det er en vild energi, og jeg tror, I forstår det, alle jer, der har vågnet op derude. Og jeg vil rigtig gerne prøve at spørge nogle sovende mennesker om, eller høre flere sovende mennesker om. Nu kalder jeg dem sovende, så må I tilgive mig altså for det. Jeg ved godt, det er dømmende ord, men altså... third dimension people, altså tredjedimensionelle folk. Hvordan oplever de her ascensionsenergierne, når man ikke er ascenderet højere? Og jeg siger ikke, at der ikke er nogen ting, som de ved, som jeg ikke ved. Altså, jeg vil gerne være ydmyg og sige, at der er nogen ting, som... hvor jeg ikke ved det, men jeg synes bare, at jeg synes stadigvæk, det her, vi har været igennem de sidste 4 år her, og også blive umenneskegjort og blive fremmedgjort endnu mere, end vi nogensinde har været før, som outsider og unge og voksne mennesker, som skiller sig ud og tør at være sig selv og åbne op for ens potentiale og sjæl. At jeg synes, det er dybt forfærdeligt, at vi er blevet behandlet på den her måde her. Jeg synes generelt i sig selv, coronatiden ikke har været sjov. Og det tror jeg egentlig også, en del sovende mennesker heller ikke synes, det har været. Men jeg synes heller ikke, det er sjovt at acceptere de her tilstande. Jeg synes heller ikke, det er sjovt at betale millioner af penge til et østeuropæisk land, som har et rædselsfuldt regime og behandler deres egen borgere enormt grimt og sender rige ukrainere og selvfølgelig også en del fattige og folk, der har fået bumpet deres hjem eller skolehospitaler. Og det forstår jeg godt til Danmark. Og så forstår jeg simpelthen ikke, så synes jeg også, vi skal sige nej tak til racisme mod det russiske folk. Fordi normalt så slår vi hårdt ned på det, men man må åbenbart... Det er åbenbart okay at være racistiske mod det russiske folk, altså russofobi, hvis vi kan kalde det det. Det er nok også et hjemmestrikket begreb, ligesom mange af de andre begreber, men jeg synes bare, det er værd at tale om, hvorfor må man godt være så hadsk og hetsende, diskriminerende mod det russiske folk. Det synes jeg ikke på nogen måde er okay. Så kan vi altid tale om, at ledelsen og styrelsen er dårlig. Det er den, der kunne hjælpe med os, er goddag i Danmark. Altså, men det vil folk ikke tage ind, det vil folk ikke fatte. Men igen, husk på, det er mine holdninger, tag, hvad du kan bruge det resten, ligge, smid det ud til højrebenet eller venstre øret, hvad du ellers vil gøre, med, hvis du synes, det er noget røvl, det jeg siger. Men jeg står inden for det, jeg siger 100%, og jeg virker ikke udenom. Og ja, jeg mærker også en lidt en ubalance de her dage her. Jeg mærker også, at jeg har behov for at sidde ned nogle gange. Jeg har meget behov for, uanset om det er en sten eller træstube, eller at sidde lidt og så observere os. Jeg har behov for, og jeg mærker også, at mine ben, og nogle gange er det øjnene. Nogle gange er jeg svimmel, og nogle gange, og vi taler ædru. Jeg er ædru lige nu. Jeg har ikke fået en eneste, hverken alkohol eller noget andet. Vås eller tørt. Jo, jeg har fået frokost, ikke? Men jo, jeg har selvfølgelig drukket vand, og jeg har fået noget frokost. Men altså, jeg er en ædru mand. Så, jeg forstår bare ikke, at man er både svimmel, og nogle gange, så nu har jeg lige hørt forleden dag også, at min anden kammerat har fået hjertebanken. Jeg tror, rigtig mange af os også er stresset, og den her syge danske arbejdskultur gør det altså ikke bedre. Jeg tror, at det kender min holdning til det her danske arbejdsmarked, at det der med hashtag dansk arbejdsglæde, det findes stort set ikke mere. Og det er rigtig ærgerligt, og det er rigtig synd for det danske folk, og jeg synes bare, at det danske folk skal til at sætte sig fucking sammen, og til at finde det her vikinggen frem inde i dem selv, fordi jeg ved, I har det derude. Jeg ved, at danskerne har det her... Jeg ved, at I har det her gode gen herude. Jeg ved, at I har den her folkeånd, sammenholdet... den evne til at være kreativ og frie børn og voksne, og at være det her gode land, og den kultur, vi har, hvor vi rummer hinanden, og hvor vi er kreativ og kan opfinde og finde på ting, og hvor vi bare har det fryd og idyl, og hvor vi har det herfedt sammen. Altså, og det skal vi også til at blive bedre til. Det er også derfor, jeg er så glad for, at der blev gjort noget ud af nationaldagen i år her, Danmarks grundlovsdag. Men igen, grundloven er selvfølgelig brudt, men derfor kan vi selvfølgelig godt stadig holde grundlovsdag. Og selvfølgelig endnu bedre på en frihedskæmper måde. Altså, så får du det ikke bedre. Og især med så mange frekvente sjæle, så er det bare herfedt at være med. Altså, og vi havde en så fed dag her forleden dag, den 5. juni, for 3 dage siden. Det var virkelig fedt. Og med alle de mennesker, som også som deltog. Og der var rigtig mange, der også kunne mærke vores energi. Så havde vi selvfølgelig de der papskilte med. Men det synes jeg egentlig også hører med. Jeg synes egentlig ikke, vi provokerer. Og hvis vi gør, så lev med det, som vores tåbelige statsminister også siger.
bruge hendes sætninger nogle gange. Eller prøve at tale udenom. Det gør hun jo altid. Uden at tage ansvar. Så nu har jeg fået en lille update her for mig. Pas i hvert fald godt på hinanden, som jeg sagde til starten. Pas godt på jer selv. Og prøv at glide med i det her. Prøv at have tillid til, at alting sker af en årsag. Og meget magt og fokus har du altså også inde i dig selv. Nøglen til det gode liv og mange af dine tanker osv. bliver altså også manifesteret uden for dig selv. Og især de her tider her. Så det er virkelig værd at prøve at holde øje med, hvad det er, du tænker, føler, mærker, sanser, ser og fornemmer. Intuitivt, fysisk. Alt muligt. Altså, så pas godt på hinanden derude, og jeg håber snart, at vi ses alle sammen igen. Også alle jer, der følger med, alle jer skønne mennesker, som bakker mig op. Og til alle jer skønne mennesker, og også folk, der er nysgerrige, men man må gerne være meget uenig med mig. Men folk, der er i hvert fald stadigvæk er demokratisk sindet, og som taler ordentligt. Og jeg er meget interesseret i at møde sig sommerfesterne her. Jeg er meget interesseret i at tage en snak med jer. Jeg er meget interesseret i at have et godt grin med jer alle sammen, og sidde nede ved en park, eller med fødderne i vandet, og høre noget god musik, eller et eller andet hyggeligt her i sommerperioden. Og selvfølgelig også efterfølgende, ikke? Men så rigtig god sommer til jer derude, og nyd juni måned. Jeg vil så sige, at i år mærker man ikke rigtig forårsenergi. Nu er det en eller anden form for sommerenergi, der er. Sidste år, juni 23, var der rigtig meget forårsenergi for mig. Hele juni måned med, altså april, maj, juni. Men derovre her, der er det... Det er en anderledes, meget intens sommer, og det er jo også dragens år, Long Yen. Så det er en vild energi, og det er en bombastisk, men det er også meget foranderlig og meget magisk tid. Fordi at drager, ifølge det gamle savn, har jo også nogle evner, og børn er glade for drager. Og drager har altså også en styrke og en power, der bare siger bare to til alt, hvis man tror på det. Men altså, kineserne holder i hvert fald, har i hvert fald holdt dragens år her, altså deres nytår, ikke? Så, og det gælder selvfølgelig også, de energier er jo selvfølgelig også bare set med en anden kultur og nogle andre briller, en anden vending. Altså, så sker det selvfølgelig også her i lille Danmark, selvfølgelig gør det det. Lige over for mig herovre på den anden side, der er BRV-hallerne, de gamle BRV-haller, som der også blev holdt Eurovision 2014 i. Eurovision 2014, som blev overholdt her i København, dengang var Conchita Wurst vandt den skækkede dame. Og det blev afholdt lige herovre, de der store haller her, dem der jeg peger på nu. Så kan kameraet lige fokusere sådan der. Så skal mødes lige lidt her med min rigtig gode veninde, så skal nok også tage nogle billeder også fra aftenen med musik. Så men har meget skønt hernede. Der er også mange christianitterne fra Christianshavn, der også holder til hernede, de der lystbådehuse, som de også gør nede i Holland her. Jeg tror bare, der er en sommerstemning de dage her, og et behov for at tage ud med vennerne og sidde på en græsplæne og bare tænde nogle steder, hvor der er fedt at være. Altså, jeg tror simpelthen, der er en sådan sommerenergi, og samtidig også en energi for at drosle lidt ned og ikke arbejde så hårdt og så meget, og så være så hektiske. Og så tage, hvad der kommer, være taknemmelig og glad for det, der er, og så være i nuet og tage en dag ad gangen. Altså, pas på dig selv og tage ud og fyre den af og bare gøre det i langsomt tempo, det vil jeg sige. Helt klart, og tune dig ind, mærk kroppen, og så lad være med at planlægge så meget. Lad være med at planlægge og være overbekymret. Kan I huske den her? So I go, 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 where the broken hearted go. No one knows a thing about my heart and soul. I go, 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 wanna dance it off alone. I'll never show, they would never know. Det var hende fra Østrig, Kalin, med den der We Will Rave. Altså, at hun spiller heartbroken, ikke? Altså, hjertet er sønderknust. Men alligevel går hun ud og danser meget tæt med fyrene, hende den østriske dame. Og sangen er faktisk også skrevet af en dansk sangkomponist, så sangskriver. Så det bliver faktisk meget sjovt ud til den helt svenske hus, det her. Ej, hvor er det sjovt. Der er faktisk rigtig mange ting at se herude. Og det der Amager-anlægget derovre, forbrænding eller hvad filen der er, det kan I jo skrive, når I kommenterer i kommentarfeltet. Men jeg tror også, det er privat område, det her.
Og stedet her hedder Klub Værkstad Bar, og så er det European Street Food. Og de har rykket herude til Reffen, fordi før var det Papirøen, har jeg lige hørt fra min veninde. Så hun skulle være her lige på trapperne. Så det bliver lidt senere i aften, du ved, sådan lidt aftenhyggestemning. Og herude, der er mad fra nærmest hele verden, og også folk fra hele verden, som er herude, som både pakistansk og asiatisk, alle afdelinger, europæisk mad, afrikansk, amerikansk, sydamerikansk, så videre.